særdeleshed, når han skal løbe tilbage. Godt vendt rundt der af Hotic. Hajovic til Vranjes. Og så en stor mulighed, og den hætter han simpelthen ind. Djuric, der bliver danskerne for passiv på bosnierne, får lov til at spille den rundt på kant og indlæg. Og 2-1 reducering. Ja, du havde jo altså varslet det, fordi det er præcis fra højre side, og den her gang kom foran altså sit indlæg til at sidde. Vranjes, og der er han bare stærk. Djuric, der er ikke mange, der vinder så en luftduel så klar mod Simon Kjær. Holder ham simpelthen væk og kommer godt i luften. Men det er rigtigt. Det. Over vores venstre forsvarsside, specielt også her i starten af anden halvleg, der har været rigtig meget plads. Og det kan man måske også sige, det er jo vel en af udfordringerne, en af svaghederne ved det her system, som Danmark spiller nu. Altså, man giver jo nogle indrømmelser i fodbold. Sådan er det jo, når man vælger sin formation. Og i forhold til for eksempel et 4-4. Dalsgaard får ikke taklet ordentligt af her på Kolasinac. Så ind i feltet. Stor mulighed af 2-2. Dobbelt målscorer Djuric. Og det hele, det er jo altså en ikke fuldført takling på kanten, der ligesom åbner den her. Sætter han sig igennem på kanten der, Kolasinac. Og Djuric sætter sig igennem inden for mål, og ham har Danmark jo altså slet ikke kunne håndtere. Kæmpe store angriber her. Kolasinac har givet af på Henrik Dalsgaard. Ja, vi kan jo ikke se, hvem der har ansvaret for Vestergaard, der kommer dernede. Ja, for taklet. Han får ikke taklet. Nej, han får nemlig ikke taklet. Og det er strengt taget den eneste, Kolasinac tager og sigte efter inden foran det danske mål. Altså, det synes jeg ikke er ret godt, det her. Altså, nu har vi været mand i overtal, og stadigvæk er det bosnierne, der dikterer kampen.